Velkommen til Svane og Mühlenberg, den politiske verdens svar på Ingrid og Lillebror, som vi gerne vil igennem i dag. Vi har masser af politiske emner, vi skal have talt om. Det har vi. Vi skal tale om Helle Thorning, som har været i Afrika, men det bliver til sidst i programmet. Ja, og vi skal tale om Dansk Folkeparti, og ikke mindst, hvad kan man sige, truslen fra højre mod Dansk Folkeparti, hvis der er nogen, der er en måling, der viser, at der er rigtig mange, der gerne vil have en endnu strammere udlændingepolitik end den Dansk Folkeparti. Men vi starter i Washington, D.C., hvor præsident Obama holdt sin store tale, State of the Union hedder den. Den bliver holdt hvert år den 20. januar, eller ikke hvert år, de år, hvor der skal indsættes en ny præsident. Den jo ikke holdt på den måde, men det er sådan præsidentens tale, det er den amerikanske nytårstale, kan man sige, hvis man skal sammenligne med vores forhold. Obama har 2 år tilbage. Han holdt en tale, hvor han varsler en ret skarp politik, også en politik, han ikke har de store chancer for at få igennem. Han taler om gratis uddannelse, han taler om at lægge skat på de rigeste, han taler om billigere daginstitutioner, han taler klima, han taler Mellemøsten. Han siger meget af det, som han ikke kunne få igennem, fordi at hans folketing, kongressen, der har republikanerne, hans modparti, de har flertal. Men hvorfor gør han det, når han ikke kan få det igennem? Jamen, jeg tror, man skal, hvis man kan kigge på det sådan i et større perspektiv, og jo også her hjemmefra, fordi der er meget af det, der er amerikansk indrigspolitik, men man bare konstatere, at uanset om amerikanerne laver indrigspolitik eller udenrigspolitik, så har det stor indflydelse på, hvad der sker i Europa og hvad der sker i Danmark. Og det, som Obama helt tydeligvis gør, det er, at han ligesom iscenesætter sig selv lidt tydeligere, som det, man vil herhjemme vil kalde, og det kan ikke sammenlignes, men herhjemme vil være en socialdemokrat, sådan centrum-venstre, uden at være venstreorienteret politiker, som meget klare melder ud. Han ved godt, som du var inde på før, at det bliver hårdt at få meget af det her igennem, men han har et behov for at allerede nu, selvom der er god tid nu, til han ikke længere skal være præsident, og sådan arbejde på et eftermæle, som bliver mere rundet af det, han egentlig blev præsident på, nemlig en mere venstreorienteret politik end den, som George Bush selvfølgelig stod for. Ja. Der var noget med Guantanamo-basen, som skulle lukkes. Eller fængslet, som skulle lukkes. Mm-hmm. Det blev det ikke. Men det er han måske på vej til at gøre. Og så var der det her, som er meget markant, som er sådan helt et spørgsmål om mindstelønnen skal op. Mm-hmm. Altså det her med, at, og han sagde jo meget klart til lytterne der, til kongressen der, at I skulle selv prøve at leve for den amerikanske mindsteløn. Ja. Jeg vil godt se, om I kunne gøre det. Og det er jo sådan meget. Altså, vi er tilbage til sådan, hvad der gjorde Obama stor. Ja, og det er jo. Obamas problem har jo været, at han kom jo ind, og det var jo hope, var jo det helt store ord, og det andet slag. Yes, we can. Yes, we can. Så kom der en økonomisk krise. Han kom ind sammen med den. Han har skuffet rigtig, rigtig mange af sine vælgere, og men blev alligevel genvalgt sidste gang. En af grundene er også, at republikanerne i USA, nu har de flertallet, men de har det problem, at deres befolkning ligesom vokser fra dem, fordi der bliver færre og færre hvide mænd i USA. Der bliver flere og flere latinoer, der bliver flere kvinder, der bliver flere sorte, og de stemmer traditionelt demokratisk. Så Obama prøver at redde sit eget eftermæl, og han prøver også at lægge en bold op til den, der skal efterfølge ham her i 2016. Ja. Og det jo kunne være, at Hillary Clinton vælger at stille op. Og på den måde må man sige, at hele den der den demokratiske bevægelse i USA, når den er stærk, som den var i starten med Obama, og måske kan blive det igen med Hillary Clinton, og som den var med Bill Clinton for 20 år siden, så har det en enorm inspirationskraft til Europa, og du ser ikke en dansk socialdemokrat, særligt dem, der er lidt yngre, der ikke er fuldstændig fanatisk optaget af den, eller af amerikanske politik og hele den der Obama-hed. Mm. Ja. Og hvis man kan på nogen måde overføre det, og der står vi jo foran en dansk valgkamp, og der vil man kigge meget efter, hvad kan man sådan lade sig inspirere af. Og hvis det virker, er ved at gå rundt og stemme dørklokker, ikke? Altså, vi jo gjorde i Danmark i gamle dage, men når Obama har gjort det. Hvis der er noget, der virker for Obama, så kan vi være sikre på, at så vil man også se Socialdemokraterne herhjemme forsøge at lave en fordansket udgave af det. Ja. Noget andet, som måske er mere dansk, det er jo Dansk Folkeparti. Det er væsentligt mere dansk end Obama. Det er væsentligt mere dansk end Obama. Jyllandsposten har en meningsmåling,
der viser, at 13% af de adspurgte siger, at de vil faktisk godt have et mere indvandrerkritisk, indvandrerfjendsk parti til højre for Dansk Folkeparti. Og det overrasker jo en del forskere. Mm. Det vil sige, det overrasker også mig. Og jeg vil gerne se en måling til på det her, for at se, om det behov reelt er der, fordi den er lavet lige efter Charlie Hebdo. Men det er jo i hvert fald, det er jo et tegn til Dansk Folkeparti om, at kursen mod midten er rigtig, fordi partiet er blevet rigtig stort, men de skal jo huske på at holde deres højre flanke, så at sige. Det synes jeg også, de er ret opmærksomme på, når jeg taler med dem. Men jeg tror, du skal... Det tror du utvivlsomt har helt ret i. Men det er jo også lidt som... Det svarer lidt til, at hvis der var en måling, der viste, at der var en hel masse, der ville stemme til venstre for Enhedslisten. Mm. Hvis Enhedslisten så er det mest venstreorienterede alternativ, ja, der er, så er det jo en sikker stemme. Ja. Og dermed mener jeg også, at det udfordrende for Dansk Folkeparti i den her måling er sådan set ikke det her med udlændingepolitik. For der ved man godt, at Dansk Folkeparti står for det strammeste, man har. Men det er måske mere et signal ind i den borgerlige lejr, som sådan om, at der er et man kan sige, vælgermæssigt vakuum omkring dem, der både er borgerlige på økonomi, hvad Dansk Folkeparti jo, må man sige, på mange stræk ikke er, Nej. Og på velfærd ikke er, men den, der både er borgerlig på økonomi og hard on indvandring. Ja. Og der kan man sige, at det her, det er måske et signal til de konservative om, at de skal vågne, og også et signal til dem om, at de måske er faldet så meget i søvn, altså det konservative Folkeparti, at der ikke længere er, at de ikke længere har markeret sig der, fordi det er jo sådan nogle vælger, som det konservative Folkeparti kunne få. Præcis. Det ville dem nemlig være dem, der kunne gå ind og hente der, hvis de vil. Man skal jo se, at konservative er jo godt nok står for en stram udlændingepolitik, men de har jo aldrig været fristet af at gå hele vejen over til DF. Og de har jo heller aldrig været fristet af at give DF alt det, de bad om, hvor Venstre har haft det noget mere pragmatisk syn på det her. Så jeg tror også, det her er ikke et spørgsmål om, at Dansk Samling, eller hvad de hedder, ude på den yderste fløj, at de skal stille op, og så får de 13% af stemmerne. Mm. Det er selvfølgelig et signal, og det vil blive opfattet, det her, fordi de borgerlige partier, og det er også langt ind i Venstre, som siger, nå jo, men når man taler med folk ude i provinsen, som de jo betegner alt det, der ligger uden for Vandløse og Valby. Så rykker det lidt i os alle sammen, fordi vi har lidt af den der fremmedfobi. Og det jeg er jeg ikke så sikker på, at det er sådan, men det kan man ikke vide. Det er i hvert fald sådan, partierne tænker. Ja. Og derfor vil de jo også læse sådan en undersøgelse her. Og jeg synes bare lige, vi skal bare sige to ting om sådan en undersøgelse. Den er enormt interessant, og den er vigtig for at forstå, hvad sker der i vælgerhavet. Dels er det at sige, der er en stor statistisk usikkerhed ved sådan en måling her. Den er, jeg tror, den er plus minus 3% på det her. Ja. Og så vil jeg bare lige minde om to, synes jeg, herlige undersøgelser, vi tidligere har set, som sætter det her også i perspektiv. Man kan måske huske sommeren 2007, Ny Alliance dannet. Første meningsmåling et par dage efter viser, at 28 mandater vil partiet få Ny Alliance. I har måske glemt det derude, men de det var fem. Det, som blev til Liberal Alliance senere hen. Et par år senere, Fælleslisten på baggrund af en stor diskussion omkring supersygehus, hvor skulle de placeres, særligt det vestjyske. Måling, der pludselig ud af det blå, viser, at Fælleslisten vil få 10% af stemmerne. Ja. Vi har aldrig set Fælleslisten andre steder end i det midt- og vestjyske, repræsenteret ved i regionen Nordjylland eller sådan noget. Eller region Midt, tror jeg det er. Der kan ske meget, særligt når det kommer i kølvandet på begivenheder som dem, vi har. Og det er et godt eksempel også på at tage de der mindre partier, fordi dengang der var Per Ørum, tidligere konservativ på det tidspunkt, Kristendemokraterne, han lænede sig meget op af Fælleslisten og troede ligesom, det var deres stemmer, der kunne bære ham i Folketinget. Jeg vil sige, det er længe siden, jeg har set P.O. om derinde. Og hvad blev der egentlig af Fælleslisten? Det må vi kigge på en anden gang. En anden gang. Nu skal vi til dagens sidste emne, som jo vi skal hele vejen til Afrika for at tage fat på det, fordi forleden dag kunne man se, man kunne ikke være sikker på det, men inde i sådan en af de der Ebola-beskyttelsesdragter, der stod faktisk den danske statsminister. Hvorfor gjorde hun det? Helle ovenpå. Hvorfor gjorde hun det? Jamen det gjorde hun, fordi i den Helle Thorning-Schmidt er jo sådan set i gang med at visualisere sin nytårstale.
om man så må sige. Så hun lavede stolegymnastik i Sierra Leone? Nej, men hun taler jo også om netop de danskere derude. Og som en led i den kampagne, der skal få danskerne til at, trods alt, og alle dårlige taler, foretrække Helle Thorning frem for Lars Løkke. Men så er det her også en af delene. Hun tager til Afrika. Hun er den første leder, der faktisk er nede at besøge det her hårdt ramte område. Og det er jo ikke fordi, det ændrer jo ikke noget, men det er jo altid, det er altså behageligt at få besøg af en statsleder, fordi så er der også opmærksomhed på det. Helle Thorning-Schmidt bruger det selvfølgelig som et led i den valgkamp, hun er ved at sætte i gang, og hun har sat i gang. Hun har bare ikke fået udskrevet valget. Og man kan sige den lille kuriøse detalje omkring det her, at nu var hun i Bilka i forrige uge, og så nu er hun så i Sierra Leone. Og dertil kommer, at hun kunne jo faktisk, hvis hun havde haft lyst, have sat sig ind i et fly og fløjet til de schweiziske alber, til Davos i den her uge, og sidde sammen med verdens erhvervstopledere, som vælter ind i private jetfly til Davos, til World Economic Forums årsmøde, hvor man diskuterer verdens tilstand og gerne vil gøre alt muligt godt og finde på løsninger. Der kunne hun have siddet. Det har hun også ofte gjort. Det har hun faktisk gjort mange gange, men det gjorde hun ikke i år, og i stedet for tager hun til Sierra Leone og viser sympati. Man kan sige meget om, at det er et smart trick, og det er bare for at få de rigtige billeder og sådan noget, men jeg synes også nogle gange må man anerkende, at politikere træffer nogle valg om at være til stede og skabe synlighed om et eller andet, og det gør hun her, og selvfølgelig kan det ikke ses uden for den her valgkampskontekst, men som man kunne forstå på de der nødhjælpsarbejdere, der er dernede i danske, så var de jo bare sindssygt glade for, det er jo dem, det hjælper, ikke? At hun kommer, og sindssygt glade for på den her måde få sat fokus på det der, så det er jo en win-win-rejse for Helle Thorning, så længe hun i hvert fald ikke kommer hjem med Ebola. Ja, og det kan også være, det hjælper i hvert fald måske dem mere, end det hjælper hende. Lars Løkke er jo også begyndt, altså man har jo hidtil sagt, at Venstre... Han har været i Vejle i dag. Ja, og han er på vej til Odense. Ja. Og han tager rundt nu, og man har jo sagt, Lars Løkke kan jo ikke lave, Venstre kan jo ikke lave en kampagne, hvor de sætter Lars Løkke i front. Det gør de så alligevel, fordi han er også på vej ud i landet. Og... vi kommer til at se mere til dem. Vi kommer til at se meget mere til dem, og I kommer til at høre os tale meget mere om dem. Mm. Så må I se med, hvis I har lyst. Det håber vi, I har. I den her uge kommer vi fra Obama til Ebola til Dansk Folkeparti. Ja. Så finder vi på noget nyt i næste uge. Tak fordi I kiggede med. Det var alt for Svane og Mønberg.